Hej skat. Hey. Hvornår er du hjemme? Jamen, jeg er på vej. Jeg er faktisk lige ved at være der. Nå, okay, fint nok. Jeg er der allerede. Vi ses. Vi ses, skat. Hey. Hej, skat. Hej. Hvad så? Har du haft en god dag? Ja. Yeah. Skete der ikke noget spændende? Ikke specielt. Jeg skal altså lige spille. Nå, okay. Skal vi ikke lave et eller andet? Dø, mand. Nej, lad nu være. Hvad skal du? Jeg skal lige på toilettet. Du skal ikke pille ved controlleren. Nej, okay. Hvad fanden er det der? Hvad laver du? Jeg troede, vi skulle se en film. Men jeg var i gang med at spille. Du kan ikke bare gå ud af mit spil. Jo, slap nu af. Ej, helt ærligt. Jeg var så træt af at se på, at du hele tiden skal spille. Du kan ikke bare gøre det her. Helt ærligt. Jeg var i gang med en vigtig bane. Nej, seriøst. Hvis det skal være sådan her, så gider jeg kraftedet med ikke det her med. Så gør jeg det. Fint. Så er jeg hjem. Helt ærligt. Jeg skal bare lige have min computer. Ja, hey skat, vent lidt. Hvad er det? Kan du ikke lige sætte dig? Jeg vil gerne snakke med dig. Okay, skal det være fordi jeg tænkte på, om det kunne komme over i morgen? Bare os to. Så kunne vi se en film med lidt chips og sådan noget. Lover du det? Jeg lover det. Please, kom nu. Ja, jeg lover det. Så skal du også være med at spille hele tiden? Ja, jeg lover det. Kom okay, nu. Kun jeg gider ikke mere. Nej. Det er sidste chance, ja. Det her. Det er aller sidste chance. Okay, please. Ja, det kan vi godt så. Super. Hvordan går det så med Mathias? Jeg er virkelig i tvivl, fordi jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. I går der brændte han vores aftale af. Han er virkelig afhængig. Og jeg ved ikke, om jeg skal slå op med ham. Det er altså drengene. De spørger, om jeg kan komme på. 20 minutter. Nej, vi havde jo aftalt os film. Jamen skat, det er 20 minutter, og så ser vi filmen bagefter. Ej, det er kraftedeme ikke i orden, det der. Jo, kom nu. Nej, det gider jeg ikke. Bare 20 minutter. Så er det kun 20 minutter, og så skal vi se filmen færdig bagefter. Ja, det lover jeg. Okay, fint nok. Men lover du det? Ja, okay. Godt. Er du så færdig? Jo, jeg skal lige klare det sidste her, skat. Please. Der er jo gået langt over 20 minutter nu. Ja, men det var bare lige hurtigt det sidste. Og du lovede, at vi skulle til filmen færdig. Kom nu, skat. Lad mig lige gøre det sidste. Hvad er det, der er så spændende ved det? Du selv prøver at være med. Åh, det var tæt på det der.